Du skal ikke starte sådan. Nå, Okay. det var for sent. Okay. Nå, vi skulle lave en Ask Me. Halløj. Ja. Hullabulu. Så, Frodo, har du et crush? Ja, han er vildt sød, ikke? Han er fra Albertslund, ikke? Og så har han Kasper. Movet. Har du et crush? Nej. Sikker? Ja. Sådan helt sikker? Yep. Helt sikker? Yep. Bombesikker? Nej. Hvad synes du om Marco Buchard, Gervig? Jamen, jeg kender ham ikke. Okay. Hvad vil det faktisk sige? Jeg kender dig heller ikke, men jeg gætter på, at du er Fra vores skole. nice. Top dollar! Jeg siger anal. Hvad tænker du så? Pølsepige. Ja, pølsepig. Og hans ulækre pervo-spørgsmål. Jeg ved, om han siger noget. Pølsepig og anal. Ej, ad ikke. Fuck, hvor er du klam. Tænk mere ham og hans ulækre perverse spørgsmål. Hvorfor hader du ordet fedefjams? Hvad er fedefjams? Altså, han mener gedefjams. Fordi... Okay, jeg hader det ord, fordi han bliver ved med at sige det. Og han spammer mig på formspring med, hvem har den bedste gedefjams? Hvad er det bedste gedefjams? Hvorfor lugter du af gedefjams? Ja, det er derfor. Hvorfor er du den eneste smølf, der ikke er blå? Og det har jeg svaret på. Det er fordi, jeg er en... vil du sige det? Hun er en one of a kind. For jeg er en ener. Okay. Hvorfor elsker Rosie p-tærter? Det er fordi, det indeholder sukker, glukosesirup, jordnødder, hærdet vegetabilsk fedt, kakaopulver, stabilisator, fordi hun er syg i hovedet. Hvor mange nisser bor der på Grønland? Mange. Jeg har fået det til, at der kun bor 40 nisser på Grønland. Der bor bøsser på Grønland. Det siger Google. Prøv at søge på, hvor mange nisser bor der på Grønland, og så kommer der frem, hvor mange bøsser bor der på Grønland. Du ved det der, men du. Ja. Yeah. Hvilken smølf er jeres yndlingssmølf? Rosie tæller ikke. Paolo er min yndlingssmølf. Det er nemlig ikke Rosie, det er Paolo. Det er ikke Paolo. Gandalf. Hvem er din yndlingssmølf? Kan I nævne pi med 2217 decimaler? Nej, det kan vi Jo, ikke. det kan vi godt, og det har vi tænkt os at gøre bagefter. Nej. 1, 4, 1, 5, 9, 2, 6, 5, 3, 5, 8, 9, 7, 9, 3, 2, 3, 8, 4, 6, 2, 6, 4, 3, 3, 8, 3, 2, 7, 9, 5, 0, 2, 8, 8, 4, 1, 9, 7, 1, 6, 9, 3, 9, 9, 3, 7, 5, 1, 0, 5, 8, 2, 0, 9, 7, 4, 9, 4, 4. Og så dejligt. 5, 9, 2, 3, 0, 7, 8, 1, 6, 4, 0, 6, 2, 8, 6, 2, 0, 8, 9, 9, 8, 6, 2, 8, 0, 3, 4, 8, 2, 5, 3, 4, 2, 1, 1, 7, 0, 6, 7, 9, 8, 1, 2, 1, 4, 8, 0, 6, 8, 5, 1, 3, 2, 5. Fuck det shit. Jeg gider ikke mere. Vi giver op. Ja. Fuck dig, der spurgte om det. Johan Eller. Kan I beskrive liv? Ja, liv, det er mange ting. Liv starter med L og slutter på iv. Ligesom hiv. Liv, Det er teknisk set, så er liv noget lort. liv er et navneord. Liv bliver tit brugt i film. Og det handler om liv eller død. Det er meget tit i sammenhæng med bomber. Terrorister. Bomber terrorister. Ja. Du ved, Der fik vi den. Med bomber. og terrorister. Nå. Hvad er det mest pinlige, jeg har gjort? Jeg vil ikke udtale mig om det. Okay, vi kan sige noget pinligt, vi har gjort. Jeg udtaler mig bare ikke. Okay, det var i sommerferien. What fuck? Hvor at... Nej, det fortæller vi ikke. Det var i sommerferien, hvor at, jeg så skulle i min Storcenter. Og så gik vi ned i de der pikkelamsen på vej op. Og så jeg så Paolo, og så løb jeg hen, og så gav han bare verdens største kram, mens jeg råbte sådan, Paolo! Ja, og så var der så sådan en gammel dame, hun stod og kiggede sådan pænt mærkt på
Hun blev bange. Sådan lidt halvskræmt. Okay, hvem er jeg bedst til tysk? Mig. Og kan jeg så godt lide at se bratwurst? Du kan lide at se bratwurst. Bratwurst. Hvilke slags typer tænder Paolo ikke på? Jeg tænder ikke på klovne, mystiske væsener, nisser. De er ikke mystiske væsener. Jeg tænder heller ikke på Johan. Det skulle lige nu. Jeg tænder ikke på Johan. Jeg tænder ikke på Andreas. Jeg tænder ikke på Nikolaj. Ja. Eller pølsepik. Eller pølsepik. Jeg tænder ikke. Lorte mennesker, der har mange års aske. Hvilket dyr har den største sædcelle? Paolo. Okay. Det ved jeg ikke. Frodo. Nå. Hvor meget sæd kommer der ud af en hval, når den sværmer? Meget. Hvilket dyr har den største pik? Efter mig spurgte Paolo. Oliver Pedersen, og nej. Det har Paolo. Så har jeg skrevet, du så klam pølsepik. Fordi det var ham, der kom med det der. Hvad dag er det? Dag. Ja. Nå, okay, Er det ikke onsdag? Jo. Torsdag. Hvad synes I om, man spurgte Amalie Vildgaard? Amalie Vildgaard. Amalie, hun er nuttet. Og så Jeg kan ikke lide hende. Jeg hader hende. Hun er sådan, fordi she hit Frodo. She hits Frodo. Det er bare nobody. It's Frodo. Nå. Hvad er det bedste ved smukke Oliver? Og du må ikke sige alt. Intet. Hvor mange fisk svømmer der i havet? Rigtig mange. Over 1 billiard, fordi fisk de bliver ved med at... Og så laver de... Og når de laver æg, så laver de ret mange æg. Men Så laver de lige. Men alligevel er der ikke ret mange af de Har der du set æg, der min far? overlever. Og så alligevel... De bliver spist af hajer. Milliarder. Ligesom Nemos søster. Ja. Det minder om, at jeg skinner til Nemo i 3D på et tidspunkt. Hvornår blev I to veninder, og hvorfor? Vi har gået i 0. klasse sammen. Det vil sige, at vi har kendt hinanden i 9 år. Godt. Og ellers I 6. klasse. Nej, i 5. Okay, vi har kendt hinanden siden 0. klasse. Og vi har altid været sådan lidt on and off. Ja, men så i 5. klasse, så var Frodo en poptøs, og jeg var den der normale lovende der ikke havde nogen venner. Det jeg havde jeg faktisk. Story of my life. Okay, så så i 6. klasse, så blev Frodo, så gad Frodo ikke at være en poptøs mere, eller også blev hun smidt ud af poptøsegruppen. Og så tænkte jeg, hey, hun er måske lige så mærkelig som mig. Måske skulle jeg inficere hende med mere af min mærkelighed. Og det er så historien om, hvorfor jeg er, som jeg er. Og efter det, så var det bare kærlighed. Skal du være med? Skal du det? Ja, det er Krokodillemon 3. No. Swag. Hvordan boller fisk? Jeg gætter på, det er noget omkring det her. Hvorfor er BH i ental og trusser i flertal? BH'er. BH'er. Det er fordi, man siger en BH, flere trusser. Nej. En BH, en trusse. Gør man? Og flere BH'er, flere trusser. Altså, jeg får 12 i dansk, så burde det. 12 i dansk. Jeg får 7. Hvilken farve er dit yndlings, altså i trussefarve? Altså, jeg har sådan nogle britisk flag på. One Direction! End i mankini. Go eller no go? Det kommer ind på hvem. Virkelig. Ja. One Direction i mankini. Damn! Hvorfor er ordet forkortelse så langt? Ved I hvad? Ordet forkortelse er faktisk ikke så langt. Der findes ord, der er længere. Som for eksempel speciallægepraksis, planlægnings, stabiliseringsperiode. Hvorfor lugter ost af ost? Og hvorfor lugter Kim ikke af ost? Vi ved ikke, hvem Kim er, og ost lugter Kim ost. har sit bord. Ja, ost lugter af ost, fordi det er ost. Samt som at sige, hvorfor lugter hund og hund? Eller fisk er fisk, eller Paolo er Kan I nævne alle grundstofferne? Nej. Det vil vi gøre i N
bagefter, Nej, når vi... Du vil gøre det bagefter. Når vi skal sige det der med pi der. Hydrogen, helium, lithium, beryllium, bor, carbon, nitrogen, oxygen, fluor, neon, Neon. natrium, magnesium, aluminium, silicium, fosfor, svovl, klor, argon, kalium, calcium, skadium, titan, vanadium, brom, Mangan, jern, kobolt, nikkel, kobber, zink, gallium. Okay, Så lige tilbage. og nu, nej, en skaldet mand, fed mand i mankini, med en is i hånden til dig. Go eller no go? Isen, go. Ja. Is er altid go. Det er med ikke skriver næsten. Oh my god. Is er fucking go. Okay, Alt pille i brutten, pille i munden eller pille i gedefjamsen. jeg vil Munden. Au. Du får en knytnæve i din mund. Åh, for satan. Hvor klamt. Min hånd er gennemsavlet. Rigtigt er kannibaler ikke spise klovne, fordi det smager skæg. Skægt. Skæg, fordi det smager skæg. Du. Nej. Ville Johan være fræk med en mankini og en is? Han vil være fræk med en is, men ikke med en mankini. Så foretrækker jeg hellere... Jeg tror, det er brænder. Nej, ja. Hvorfor er der Hvorfor er der ikke kattemad, der smager af mus? Det vil være kannibalisme. Det er der også. Ja. Ja. Nå. Cool. Det får min kat. Hvorfor laver I en Askers video? Det er fordi, vi er rigtig nede og ikke har noget liv. Keder os. Du ved, Ja. fordi folk ikke er hjemme. Kasper! Her er Hvorfor valgte du en pink bøjle og ikke i gedefjamsefarve? Fordi gedefjams ikke har nogen fucking farve. Fordi pink er min yndlingsfarve, fordi det er mega nuttet. Okay. Hvorfor vil alle damerne have Johan og ikke Nikolaj? Ingen vil have Johan. Der er ingen, der vil have Nikolaj, bare fordi han er Nikolaj. Der er heller ingen, der vil have Johan. Men man foretrækker Johan. Hvilken BH-størrelse bruger I? 93.000 D. Nej, så tykker jeg ikke. Det er, vi bruger. Vi bruger. Hvilket stof er mest værd? Guld. Nej, diamanter. Nej. Mad. Jeg er mad. Exyloxin. Snakker du om? Det er et stof. Jeg har Oliver har en lang stige, if you know what I mean. Hvor mange prutter kan en hamster indeholde? Så er det egentlig et eller en hamster. Der står en hamster. Jamen Oliver, han er ikke så. Så har vi Hannibal. Hvorfor er I nogle tabere, der laver Askemi? Det giver jo ingen mening. Hvorfor er I nogle tabere, der laver Askemi-videoer? Det er seriøst kun små børn. Fordi vi har lyst. Fordi vi er nogle tabere. Jeg slår mit knæ. Jeg slog min albue for. Men det er der ingen, der tog sig af. Nej, du lå med at græde. Nicki Minaj røv vs. Elmeløn røv. Hvis er størst? Elmeløn røv. Jeg rated ham, fordi... Ansøger ham på skab. Jeg rated ham, fordi han... Det svarer jeg ikke. Og meget vejede orkanen Sandy. 10 kilo. Altså vejer en orkan overhovedet noget? Fordi Ja. den blæser jo rundt sådan der. Den indeholder sand, som den blæser rundt i sådan...